Denne video viser, hvordan I som værktøjsleverandør opretter værktøjer direkte ind på en Skyhost kunde. Kontoen får I af Skyhost, og vi definerer, at I er en værktøjsleverandør, og det gør I har, når I logger ind på forhandlersiden, de her menuer oppe i toppen. Og det er Tools, I går ind på. Under Tools vil I skulle vælge den kunde, værktøjet skal lægges ind på. Dem, der ligger i listen her, er dem, der har tilkendegivet, at I har lov til at lægge værktøj på deres konto. Rekvisitionsnummer vil være indkøbsordrenummeret. Det sikrer, at I selvfølgelig har fået en rekvisition for kunden, og det giver også en sporbarhed for kunden tilbage igen til fakturaen. Navn er navn på værktøjet, og i det her tilfælde kunne det være 18 volt akku. Det er ikke sådan noget som skruemaskine, fordi det definerer I kategorien. Så her der vælger I borehammer akku. Kategorien er noget, kunden har oprettet, og det er det, I vælger i. Det sikrer, at I lægger det ind i deres system. Og en Milwaukee. Model. Og husk serienummer. Og værdi. En stregkode. Stregkoden er den Skyhost-stregkode, I sætter på værktøjet. Husk nu at sætte det et sted, hvor den ikke bliver slidt af. Måske bag ved batteriet eller andre ting. Billedet har I mulighed for, hvis I laver registrering fra en iPad og trykker på gense, så vil den faktisk tænde for kameraet, og I har mulighed for at lægge en fil, altså tage et billede af værktøjet og lægge det ved. Noten kan I skrive, hvad I har lyst til. Godkendt eller indkøb af, det vil jo fremgå sammen med rekvisitionsnummer. Og om det er personligt værktøj vil ikke fremgå til andre brugere inde i Skyhost-systemet, så typisk når I udleverer vil det ikke være personligt værktøj. Og ejeren Roskilde. De felter, der er en rød stjerne ud for, er dem, der er obligatorisk at lægge mærke til, når I trykker gem, at der står gem op toppen. Den sletter stregkoder og nogle andre felter, sådan at I har mulighed for at lægge flere ens værktøjer ind. Husk at logge af.